nej. Nu har der allerede meget, meget bedre. Men prøv at se, når man har sådan noget fint papir at se, så kan man lige rykke nogle små fine stykker. Sådan, men se, så skal man altid huske, at man lige skal rundt hjørnerne, sådan først over i den her side. Og når man har gjort det, så skal man også lige rundt hjørnerne herovre i den anden side. Sådan, og så skal I bare se, hvad jeg har taget med i dag. Helt over fra Kina, der har det med lige været over. Og prøv at se, der fandt jeg den her meget, meget, meget flotte vifte. Og jeg ved godt, solen skal ikke på himlen lige nu. Men det her, kunne det ikke fortælle lige en lille bitte smule sommer? Og når klokken 16 kommer jeg tilbage med en helt anden forestilling. Den er Plærternes Kaniner. Og der er rigtig levende dyr med i forestillingen. Så kan I jo sidde og tænke lidt over, hvad kan det være for nogle dyr. Men også kunne jeg komme og se det klokken 16. Det er en rigtig god dag på bakken. Og tak for nu.